Det er som en usynlig hånd kaste os rundt mellem bølgetop og dale. Bedst som vi får lamprenen på kurs, flænges et sejl eller en suring springer under den heftige vind. Vi kan nu ikke længere få nogen hvile, da vi den ganske tid må være ved pumpen, og øjeblikket senere må være ved sejlene. Dette er i sandhed umenneskeligt.